Velkommen tilbage til Flexperlen. I dag vil jeg fortælle lidt om min og Manu Serenes bog, Hassan og Grete, Inklusion i folkeskolen, som udkommer i dag. Og jeg fik den ind ad døren her til morgen, og jeg må nok erkende, at det var en rimelig god fornemmelse at sidde og bladre i den, fordi det jo er 1,5 års arbejde, som er samlet i den her bog. Så er der sikkert nogle af jer, som tænker, jamen hvorfor hedder det inklusion i folkeskolen og ikke integration i folkeskolen? Og det er fordi, når vi taler omkring integration, så er det en gensidig proces, og det er en forhandlingssituation. Så det vil sige, når man kommer over i skolen med forskellige kulturelle baggrunde, jamen så skal man hele tiden forhandle, og man skal lade noget blive hjemme, og noget kan komme med over i skolen. Når vi taler omkring inklusion, jamen så er det, man kommer med, godt nok. Dermed ikke sagt, at det skal blive sådan helt anarkistisk, men når vi taler inklusion, så taler vi om, at skolen har nogle faste rammer for, hvordan man kører skolen, hvordan man kører undervisningen, og så sørger man for der at inkludere elevernes baggrund, deres kulturelle og sproglige baggrund i undervisningen. Og det, som bogen giver nogle bud på, det er nogle forskellige skoler, som har gjort en væsentlig indsats i forhold til at få inklusionen til at fungere på skolerne. Vi kommer også med nogle bud på nogle værktøjer, som er afprøvet både på forskellige skoler, men som vi også hver især har afprøvet i vores arbejde med det her de sidste 10 år. Så hvis du er blevet nysgerrig på det, jamen så synes jeg, at du skal løbe ud og købe bogen og læse den. Og ellers så kan du følge med her på bloggen de næste par uger, hvor vi vil fortælle lidt om de forskellige kapitler og de forskellige temaer.